hej hej, eller god aften rettere. Det her, det er min femte fremvisning nu af den femte model ud af seks fra min nyeste bog, Farverig Babystrik. Og jeg skal lige vende mig til, at jeg er spejlvendt her og skal rykke modsat. I dag der vil jeg vise nogle modeller frem, men jeg vil også give nogle vasketips, nemlig på opfordring fra Mille, der har købt bogen til sin mor. Og nu vil hun gerne vide, om jeg kan give hende nogle gyldne råd til hende, som modtager, der ikke strikker. Hvad er der lige med de her vasketips her? Så dem vil jeg give til sidst i videoen. Der giver jeg nogle vasketips. Og ja, og ellers så skal det jo bare handle om præsentationen af de her modeller. Jeg vil lige først vise de første par modeller, som jeg har vist frem allerede, men bare lige sådan kort rids. Så den første, det var jo Leias fineste kjole, og velkommen til. Jeg kan se, der er rigtig mange, der ser med nu, som jeg kender rigtig godt. Det gør mig jo glad. Og den næste, vi havde præsentation af, og de ligger jo alle videoerne, de ligger her, så man kan bare gå ind på min side og klikke på videoerne. Det var Karls hverdags shorts. Og så var der Erik og Edels sparkedragt. Jeg skal skynde mig at sige, at alle navnene i bogen, det er familienavn fra Leias familie, altså fra Mikas og min familie. Og Edel og Erik, det er, var og er min højt elskede mormor og morfar, men de er jo gået bort for mange år siden. Så. Og det her, det er Noas fineste vest. Og Noah, det var jo, hvis Leia ikke var blevet en pige, så var Leia blevet til Noah. Så ja, det fortalte jeg lidt om i går. I dag, så er vi kommet til Karlas sommerdragt her, og den er jo bare super, super fin. Og mest til piger, vil jeg sige, selvom jeg har set den strikket op af en af mine teststrikker til en dreng. Og Birgitte, hun siger, at hun vil jeg få igen. Tak. Tak, Ellen. Ellen, hun siger tillykke med den skønne bog. Hvad hedder det? Karla, det var Michaels farmor. Og nu vil jeg fortælle lidt om modellen her. Først så vil jeg vise den frem i de tre garner, jeg har valgt at strikke den op i til bogen. Og garnerne, de er jo vejledende, og så det giver dig sådan lidt en idé om, hvad du kunne strikke op i, hvis du havde lyst. Og den første her, den har jeg strikket op i noget af det smukkeste håndfarvede garn. Det er fra Cleo Garn. Hvis du ikke allerede kender hende, så er hendes side i hvert fald et besøg værd. Der har vi den her. Og her der har jeg valgt at sy den sammen i skridtet, men den er også i opskriften til, at den kan knappes. Og det skal jeg også nok vise. Det her, det hedder Spirvip og er fra Cleo Garn, og det er sådan en super, super lækker merino. Og så har jeg strikket et bånd ud af nogle rester og bundet i. Allerførst så viser jeg dem frem, og så fortæller jeg om konstruktionen bagefter. Sådan der. Og så er den strikket op i lille lærke fra Dostora Alpaca, som der er en bomuld uld kvalitet. Og det var den, som I så, hun havde på bogen, så det er jo en lidt større model. Og her er den stadigvæk sygt sammen for neden, og det er den jo, fordi den kan knappes for oven. Og det er sådan lidt, om man vil have, at de skal kunne åbnes for neden eller for oven. Og jeg må sige, jeg har jo eksperimenteret lidt med Leia. Jeg anede jo ikke, da jeg designede dem, hvad der var bedst. Jeg synes, når det er sådan en romper her, der kan knappes op herop, så foretrækker jeg faktisk bare at tage den helt af. Sådan er jeg. Men jeg ved også, at der er nogen, der foretrækker, at de kan åbne den og bare lige trække den op og så skifte blæen. Men det er måske, fordi jeg har et rigtig uroligt barn. Hun ligger ikke stille, når hun bliver skiftet. Og så tænker jeg bare, det gider jeg ikke have på min strik. Så, men sådan er man så forskellig. Og her, der er den strikket op i Pualana fra Gepard. Et mega lækkert uldgarn her. Og her, der har jeg lavet et knapbånd for neden. Og med tryklåsknapper på et bånd. Jeg har først syet tryklåsknapperne på båndet her. Og så har jeg syet båndet fast. Bare med nogle, sådan nogle kastestæng i hånden. Syet dem fast på strikket. Og strikket har en foldet kant, så man kan jo overhovedet ikke se på forsiden her, at den er syet på. Det er jo en fordel, synes jeg, hvis man laver sådan en, der skal kunne åbnes. Nu tilbage til konstruktionen. Så, hvad hedder det? Jeg tager den lille her, fordi den er der mest plads til her på skærmen. Og konstruktionen, den er ens, uanset om man vil have åbnet hernede eller ej. Den er strikket nedefra og op. Den er strikket i to stykker. Den er altså syet sammen her i siden. Det kan man sagtens vælge at lade være med. Man kan bare sætte det sammen og strikke rundt, når man er færdig med at strikke
det nederste her, for man strikker jo ligesom med, man strikker lidt numse og lidt forstyk her, hvor man formgiver benene, inden at der sker noget. Og man kan sagtens sætte dem på pinden og strikke dem rundt. Årsagen til, at jeg har valgt at strikke frem og tilbage og skrive, at den skal syes sammen, det er altså fordi, at min strikkefasthed, på trods af, at jeg strikker hver dag, jeg lever af, jeg arbejder, eller mit arbejde, det er at strikke. Jeg gør lige sådan her, fordi at jeg tror ikke, I kan se ordentligt for teksterne. Sådan der. Er det bedre? Giv lige en tommel op, hvis det er bedre. Altså, bortset fra, at jeg røg ud af billedet. Skal jeg den her vej? Jeg kan slet ikke det der spejlvendt der. Så, hvad hedder det? Så har jeg valgt at strikke den frem og tilbage, fordi min strikkefasthed, den ændrer sig meget, og den vil få sådan en grim rille henover her, hvor det er, at jeg går fra at strikke frem og tilbage til, hvor jeg strikker rundt. Og det vil den også gøre, uanset om jeg har skiftet til en anden pind eller hvad, for jeg har prøvet, tro mig, jeg har prøvet. Og så skal den jo alligevel strikkes lidt frem og tilbage her. Og så har jeg personligt overhovedet ingen hurdles med at sy sammen. Jeg har også lige været ude og montere, lige kom hjem fra Holbæk, og jeg har været i Holbæk og undervise i montering. Og i bogen, der er der jo selvfølgelig videoer til, hvordan du laver de her sammensyninger her. Den her pindestørrelse her, strikkefasthed 26 masker på pind 3,5 cirka til denne her. Så det går hurtigt, eller halvhurtigt, det kommer an på. For mange, der er favoritpinden 3,5. Det er i hvert fald min favoritpind. Det har det ikke altid været, men det er det nu. Og jeg har strikket i sådan et lille glat strikmønster, og så er der hulmønster herude. Og prøv at se her bagpå også, den er jo lidt cute. Det her hulmønster her, det er simpelthen så nemt at strikke. Og det giver bare sådan en lille fin effekt. Det er bare sådan et, når det er engelske mønsterbøger, så står der altså sådan et skakbrætsmønster. Syp, ordentligt ind her. Så det er det, og det er på sådan en ret rille baggrund. Og så heroppe ved knapkanten her, der har jeg bare, jeg har ikke lavet knaphuller i. Jeg har simpelthen efterfølgende lavet sådan nogle transe her til knaphullerne. Og det er helt med vilje, fordi at man kan jo godt passe den lidt længere så. Jeanette, du er ikke sikker på, at Pia kan bære den. Altså, jeg anbefaler at strikke den til piger. Men Erik, han kan få Karls hverdagsshorts, og så vil det slet ikke være mærkeligt hjemme med jer. Så tænker Karl, det er mine. Om jeg ikke kan designe et par strømper til voksne af det her mønster? Det kan jeg da sagt. Så er en skide god idé. Tak, Ellen. Det gør jeg. Hvad hedder det? I bogen, der er der som sagt en række videoer til. Der er videoer til, hvordan at man får samlet masker op rundt ved kanten her, for at det bliver pænest. Hvordan, til dem, der strikker kanten på benet rundt, det er jo dem, der ikke skal have knapkant i, hvordan at man får lukket af her, sådan så der ikke er det der grimme hak. Og der er jo selvfølgelig også vejledning til, hvordan at man laver sidesømmen her, hvordan man får syet den rigtig fint. Så det er det, og opskriften, ligesom alle de andre, der er i bogen, kommer i størrelse 0-3 måneder, 3-6 måneder, 6-9, 9-12, 12-18 og 18-24. Og det er jo ikke, fordi der er vanvittig stor forskel på masketallet, man har på pindene, men der er faktisk ret stor forskel på længden i de forskellige størrelser. Så det er årsagen til, at jeg har valgt så mange størrelser. Og jeg har valgt tre forskellige garner for at give dig mulighed for at vælge mellem noget. Og jeg vil sige, lille Lærke fra Dale her, det er jo super lækker sådan forårs-efterårsgarn, hvor, og det samme vil jeg også sige med Spirvip, bare sådan tidlig forår, hedder det det? Tidlig forår og sen efterårs. Den er lidt lunere, ikke? Hvorimod den her Purulana fra Gepard, jeg håber, jeg siger det rigtigt, det er sådan en rigtig vintervamset, lækker, blød sag. Og til den her, der har jeg faktisk, jeg vil lige vise de her vintage-knapper her, jeg har fundet i Sverige på et loppemarked. Fantastisk, ikke? Svenskerne, de kan noget med vintage-loppemarkeder. Og hvis man køber den trykte bog, så får man jo også e-bogen med. Og i e-bogen, der er der, hvad hedder det, mulighed for, hvis man vælger, jeg vil strikke størrelse 6-9 måneder, så trykker man på størrelse 6-9 måneder, og så forsvinder alle de andre tal, altså alle de andre. Tina, det er jeg rigtig glad for, at du siger. Tina, hun synes, den er fin, hun vil gerne strikke den. Jette, der ser med, hun har teststrikket den, og hendes barnebarn. Var det Mynte, der fik den, Jette? Det tror jeg. Mynte, hun var rigtig glad for den. Det var Mynte, det mener jeg. Så, hvad hedder det? Så hvis man skal sidde og strikke der, så forsvinder de andre tal. Det synes jeg jo er
Super cool, og man kan også e-bogen se, hvad hedder det, videoer. E-bogen og den trykte bog får man sammen, og det koster 89 kroner sammen. Hvor hvis man bare kun vil have e-bogen, så koster den 69, og der er link til forlaget ovenover, hvor det er, at du kan købe den. Man kan selvfølgelig ikke købe den fra min hjemmeside, og det kan man ikke, fordi jeg ikke har sådan en rigtig fysisk shop. Du skal have den, når både Carl og jeg er repræsenteret. Det synes jeg også, Jeanette. Det synes jeg også. Men Jeanette, nu har du også skrevet en bog, så vi to vi kan bare bytte bøger. Det synes jeg, vi skal. Det er også længe siden, vi har byttet en bog, er det ikke? Det tror jeg. Hvad hedder det? I den almindelige fysiske bog, så er du også et link til, hvor du ligesom kan gå ind og se videoerne, hvis du ikke lige har lyst til at åbne din e-bog, der følger med. Jeg lovede også, inden jeg slutter af i forhold til og præsentationen her, at fortælle lidt om det med, hvordan man skal vaske. Men inden der vil jeg lige sige, at den sidste model, vi skal se på, den skal vi se på i morgen. Og det er Jytte og Elias første trøje. Det er jo sådan en super sød cardigan. Og ja, det er en cardigan. Den er knappet i nakken. Og det har jeg også en forklaring på, hvorfor den er. Og forklaringen, den gav først mening for mig, efter Alaya, hun var blevet født. Hej Mikkel, og velkommen til. Og hej Mikkel, jeg så faktisk lige, at du har købt bogen. Tusind tak, Mikkel. Jeg troede, du skulle spare pengene i den her måned her. Men tak for støtten, siger jeg. Hvad hedder det? Jeg lovede at fortælle en lille smule om det med at vaske. Og det Mille, hun siger her. Mit spørgsmål, og jeg læser lige hernede, det er derfor, jeg kigger ned. Jeg har fået nogle rigtig fine ting, og jeg ved godt, der er vaskeanvisning på garnet, man køber. Men findes der nogle gyldne regler, man bør kende som ny i vask af hjemmestrik? Er håndvask vejen frem? Jeg regner med, at det primært bliver merino, merino, alt afhængig af, hvad man siger, alpaka og uldblandinger. Så jeg vil sige, spørg din mor, der strikker til dig, om du må få hendes strikkeprøver, som hun har haft inden. Du fik tilskud af din veninde, Mikkel. Ej, hvor godt. Det var sødt af hende, men det var også hendes børn, du skal strikke til, så det ville bare i orden. Hvad hedder det? Så kan du prøve at vaske dem i din vaskemaskine, for der er sådan, vaskemaskiner er forskellige, men de fleste nye vaskemaskiner, jeg vil sige stort set alle nye vaskemaskiner, de har et super fint uldprogram, og jeg vil altid vælge kold vask på uldprogram, og jeg vil vælge aldrig nogensinde at slynge over 700 omdrejninger, for det er tit i slyngningen, hvor vaskemaskinen drejer rundt, det går galt. Og det går galt i min vaskemaskine, fordi min vaskemaskine der laver sådan et landet, hvor den så siger, kører den rundt, og så siger den, kadum, så falder den ned. Kadum, så falder den ned. Og det der med, at det sådan ligesom både kører rundt og bliver slået ned, og der er noget sæbe med, det gør faktisk, at det filter. Det næstvigtigste, det er sæben. Et uldvaskemiddel, det er rigtig vigtigt. Uanset hvad du vasker, så er et uldvaskemiddel med. Og det kan du få i supermarkedet, og du kan også købe det i nogle garnbutikker, afhængig af, hvad du gerne vil have for noget uldvaskemiddel. Neutral uldvaskemiddel, det er super fint, og jeg kan godt lide at bruge en, der hedder Ecolan Neutral nu. Før jeg fik barn, der kunne jeg godt lide at bruge Ecolan, den hedder Rapture, fordi den havde sådan en dejlig duft, men det er slut nu. Det er slut med duft. Så ja, det er det. Så uldvaskemiddel er uldprogrammet på sin vaskemaskine, 700 omdrejninger, kold vask. Mange garner, de siger, de kan klare op til 30, nogle garner siger op til 40. Men der synes jeg, at man er lidt for risky. Men en kold vask med 700 omdrejninger, der har jeg aldrig oplevet, at der er noget, der er filtret. Min vaskemaskine er 15 år gammel, men nu skal jeg jo ikke hænge op på det. Det er derfor, jeg siger, spørg om du må få en af de her strikkeprøver her og lige vaske. Vil du være, Annette? Jeg synes, du skal ønske dig den i julegave. Det bliver jeg rigtig glad for. Og hej, Benedikte. Tusind tak. Jeg synes også selv, at det er nogle fine modeller. Og du har jo ja, du har jo også en lille en at strikke til, så om det bliver dem her, det ved jeg jo ikke. I morgen, så går jeg live den sidste gang i forhold til præsentationen af modellerne. Når jeg så går live igen, så kommer det til at handle om noget andet. Og hvis man har et spørgsmål i forhold til sådan noget med babystrik, som jeg hurtigt lige kan svare på, ligesom jeg kunne svare på spørgsmålet fra Mille her, så må I meget gerne stille det, så jeg kan flette det lidt ind, så videoen den bliver ved med at have lidt relevans et stykke tid efter, at min bog er udkommet. Og som altid, tusind tak, fordi I så med. Og I kan jo hjælpe mig rigtig meget, hvis I gider at dele den her video her, så flere får den at se. Så jeg drømmer jo om at have den her bog, der bliver udsolgt for forlaget, og den er nødt til at blive trykt op igen. Det er jo min store drøm. Det har jeg jo ikke prøvet med min
3 forrige bøger, så det drømmer jeg om. Det er jo babystrik, og det har de fleste jo brug for at strikke til. Jette, hun siger, jeg har sagt til datteren, hun skal vaske i hånden, og så slynge det i vaskemaskinen. Det er også en rigtig god idé. Hvis man vasker det i hånden, og man så slynger det i vaskemaskinen, så bliver det hurtigt ligesom... det går hurtigere, end hvis man også skulle stå og gøre det. Vikle det ind i et håndklæde og trampe på det, det var det, jeg ville sige. Men jeg vil også sige, strik, det skal jo ikke vaske særligt tit, så hvis det ikke er beskidt, hvis det ikke er fordi, de har gjort det beskidt, så skal det bare lige ud af luft, og så ingen at hænge igen. Hvis det er blevet beskidt, så kan man også bare lige pletfjerne lidt, og så hænge ud af luft, og så have det på igen. Fordi uld er selvrensende, og det gælder både uld og alpaka og merino, og også uld-bomuldblandinger, fordi ulden den er selvrensende. Så det var mit lille tips til i dag, og tusind tak, fordi I så med, og tusind tak, fordi I deler og bringer, hvad hedder det, breder budskabet med, at jeg har en ny bog. Tak. Vi ses. Ha' en rigtig god aften. Hej hej.